Hey folks, så skyder vi bond -julekalenderen i gang her med den allerførste film, Mission Drab, eller Dr. No på dansk. husk, at i og med at filmen er så gammel som de er, så bevæger vi os lidt i spoiler og fordi ellers så kan det være svært at snakke om de her film. men det her, det var jo filmen, der, der, skød, der skød hele Bond-universet i gang. Den er helt tilbage fra 62, mener jeg da. Og... Hvad hedder det? handlingen den foregår eller den udspiller sig primært på på Jamaica her hvor at der er en øh, øh, hvad er det Bond han eftersøger han skal sted til Jamaica for at eftersøge eller for at efterforske mordet på en agent simpelthen. Og derude der stifter han så bekendtskab med, med altså, altså, altså der er noget der er noget sådan helt galt derude i Crab Key og og er omkring fordi der er sådan en Øhm, en gal videnskabsmand, der, der, der eksperimenterer med, med radioaktivitet og, og, hvad hedder det, øhm, og, er en, og er en fra, øh, fra Spectre. Hvad hedder det? Øhm, det er jo altid, det er altid spændende, når det er, at, at man skal til at, at, skal til at starte en, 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 ny, en ny filmserie her. Men, øhm, og det er, også svært, det er også svært for mig egentlig at sige noget om de her film, som ikke allerede er blevet sagt. Men jeg synes ligesom, at fordi jeg har så stor en kærlighed til James Bond så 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 vil jeg simpelthen så vil jeg simpelthen også lige fortælle hvad jeg synes. Og øh, jeg synes at Dr. No Mission Drab er en fremragende film. Det er en det er simpelthen det er et imponerende kick-off på en på på en af verdens bedste filmserier nogensinde. den er jeg synes den er den er velfortalt, den er meget, meget langsom. Det vil sige at man altså på den måde så så altså så er det ikke for, for altså altså ikke for buller og brag fans det her på nogen som helst måde. det her det er en en afdæmpet altså en en afdæmpet spion simpelthen og, og sådan efterforsknings efterforskningssag og et, et Sean Connery som som Bond han er han er cool han er stilfuld og det løber mig stadig koldt ned ad ryggen når han når han introducerer sig selv foran foran her øh, i, i den her film fremragende, øh, fremragende introduktion øh, og hvad hedder det og vi har jo hvad hedder det øh, Joseph Weisman her som som Dr. No det er en, det er en ting som er lidt spøgeligt i den her film det er at øh, at selve Selve, selve figuren Dr. No, han han øh, altså altså han dukker, han, han dukker faktisk kun op i i det sidste altså, altså, altså i den sidste tredjedel af filmen og øh, og det så, så, så man kan sige at Joseph Wiseman han får ikke meget at arbejde med. Ja, han har ikke mange scener at arbejde med. Men det der er fedt, det er at gennem hele filmen så øh, så føler man man føler Dr. No's øh, til stedeværelse over det hele, og at folk er, altså folk i Crab Key er, i det her jamaikanske område her, de er bange for ham, og, og altså, altså, man kan sådan fornemme ham, fornemme ham hele tiden, at han, at han hele tiden lurer i kulissen, og, og det gør også, at han, han, at han bliver sådan lidt en, altså en stærk entity, altså, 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 en stærk presence, og det, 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 synes jeg, det synes jeg fungerer vanvittigt godt, og og hvad hedder det og så og så prøver og så og så og så, og så man så møder ham til sidst her så så ja så er han jo så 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 er han også bare fremad fremad i spillet her. Øhm, en ting jeg altid synes har været har været lidt sjov på den her det, det har jo været at man har at man har tilbedt nærmest altså altså ja ja tilbedt Ursula Andress som som Honey Ryder her. Og, og det det hun er hun er også hun er også sød og dejlig og der er slet ikke noget der men en ting der er sjovt, det er at øh, hun dukker hun hun altså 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 jeg mener at, at at næsten en time, der går før hun dukker op altså hun er, hun er med i den sidste tredjedel af filmen og øh, og tjener ikke sådan noget videre formål øh, for uden at at egentlig bare se godt ud og, og være bonds øh, og være bonds ledsager resten eller ledsager øh, altså være og være pigen der der, der der skal, der skal reddes fra, eller i hvert fald følger, følger med Bond rundt øh, i resten af filmen. Så, men jo, hun er da dejlig at se på, og der, øh, og der, er, slet ikke, øh, og der er slet noget der. Øh, hvad hedder de? Øh, der er også øh, altså, altså, en ting, I måske, hvis jeg springer lidt i det her, men I ved, de her, de her, øh, de her anmeldelser her, de er jo ikke scriptet på forhånd, for så kan jeg ikke overskue at lave dem nemlig. Øh, der, er, øh, der er nogle af, der er nogle af scenerne i, uh, i den her, man kan sige, nogle af højdepunkterne fra, fra filmen her. Jeg synes, at, at, uh, at mordet på Dent er helt vildt uh, fantastisk, fordi det etablerer, uh, det etablerer uh, Bond ikke bare som den her, den her charmeur, den her skørtejæger, uh, eller skør, altså, altså, den her kvindebedårer. Det, det cementerer ham også som en, en uh, en iskold morder eller i hvert fald der ikke en morder men altså altså øh, som en, en iskold agent som som øh, altså som øh, som også slår igen når, når der er nogen der prøver at, at få at få styr på at få styr på ham her så en øh, fed, fed persona der bliver der bliver etableret lige fra starten af her så har vi hans så har vi hans hjælper quarrel quarrel som er den her sådan indfødte jamaikaner, som også er øh, hvad hedder det, han synes altså han, han er bange for det her område fordi der er øh, fordi der er noget overtro også, også i forbindelse her med også en også en øh, en fed lille side som også som også, for, som også bliver brugt som også bliver brugt godt. Øh, jeg vil sige at i det hele taget så er øh, så er Dr. No en en, en fremragende øh, spion thriller som som startede, kick, kickstartede eh, universet, eh, et, et, univers, som jeg, som jeg elsker simpelthen så højt. En ting, der er lidt sjovt, det er, at eh, der, gik faktisk en, eh, der gik faktisk en del år. Eh, altså, altså, jeg startede med Bond-universet meget, meget, meget tidligt. Altså, jeg er fra 83, og allerede da Living Daylights kom i, i 87, der så jeg, der min forældre ganske uansvarligt viste mig den <laughs> viste mig <laughs> viste mig den første Bond-film, The Living Daylights eller Spence John, som jeg kaldte ham den gang, for jeg kunne finde ud af at sige James Bond. Jeg viste mig Living Daylights, og det var jeg ganske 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 fascineret af. Æ, og så begyndte jeg egentlig sådan at købe, øh, at købe sådan VHS-båndene, jeg har dem desværre ikke mere, det er en af de største fortrydelser, jeg har i dag, da jeg solgte alle mine, alle mine James Bond VHS'er, da DVD kom frem. Ikke? Æ, men ja, hvad kan man sige, we live and learn. Og, øhm, og da den her var en af dem, som jeg, som, øh, som jeg af en eller anden grund holdt mig lidt fra, øhm, og først så, da jeg var, da jeg var teenager, og jeg elskede hvert sekund af den, fordi det, altså det var sådan at vi skulle se hvor, hvor James bond startede, øh, og jeg synes, øh, jeg kan huske at jeg synes det, at det var sådan lidt mærkeligt, fordi den var jo, den var meget anderledes, øh, og det er den også. Den er mere, den er mere men den er gengæld også, øh, det, det er en, øh, den er også helt fantastisk, hvis man er til, øh, hvis man, øh, ja, nej, altså hvis man, ja, igen, hvad kan jeg sige, som ikke, som ikke allerede er. Øh, er blevet sagt. Jeg synes, Mission Drab er en fremragende film, som jeg kun kan anbefale på det absolut varmeste. Det var, det, var det. og så i morgen så vender jeg tilbage med From Russia With Love eller Agent 007 i yes. Så det var det. Vi ses i morgen. Hej hej.